Jeg er så heldig i øjeblikket, at jeg får lov til at besøge rigtig, rigtig mange virksomheder her i vores kommune. Både store, små og mindre håndværksvirksomheder også for den sags skyld. Mit udgangspunkt det er jo, at et stærkt erhvervsliv det rent faktisk er det, der skal give os et velfærd i fremtiden i vores kommune. Så derfor er det vigtigt for mig at have kontakt til vores erhvervsliv. Og det er både de store på eksportmarkederne, men så sandelig også de små, der leverer varen til herre og fru Jensen her i vores by. Og et hver job i den her kommune, det vil jeg gerne slå fast. Om det er i Netto, eller ved muren, eller ved arkitekten, eller et andet sted, de er vigtige. Vi skal gøre alt for at sikre, at der er job til vores borgere i den her kommune, og det er faktisk mit mål, at jeg vil det. Dermed så er jeg også, når i de her besøg, der får jeg skabt kontakten mellem kommunen og erhvervslivet, og de udfordringer, der kan være, dem kan jeg enten arbejde videre med her på Rådhuset, politisk sammen med de andre partier, eller vi kan rejse de udfordringer, der er på den nationale plan over for regeringen. Jeg synes virkelig, at de her besøg de er givende for både vores erhvervsliv, men så sandelig også for mig.